Hej, jeg hedder Louise Rønne Bengtsson og er oplevelsesmedarbejder i området Nord i Aarhus og arbejder med virtual reality til ældre beboere i et team i samarbejde med Sosu Østjylland og en anden oplevelsesmedarbejder og DocX. Så I skal jo komme og høre om vores rejse ind i den tekniske verden, hvor svært det kan være, og hvor udfordrende det kan være bare at finde ud af, hvordan filmene de skal filmes, og hvad er det, der virker med de ældre. Lige fra en cykeltur i lokalområdet, hvor de ældre er opvokset, eller en dejlig god tur ved vandet, og en tur med letbanen i Aarhus. Kom og hør, hvad vi har fundet ud af, og hvad vi har stødt på af udfordringer. Det kan kun blive spændende. Hej.